detektiv Thomas. Træffer han Maria Andersen. Hun er ovenpå. Maria Andersen. I allerhøjeste grad. Hvad er nu kørt over? Jeg har nogle spørgsmål angående mordet på Esben Nielsen. Ikke interesseret. Skulle du til at spille med? Jeg har nogle spørgsmål angående mordet på din ven, som du skal svare på. Jeg skal ikke svare på nogen spørgsmål overhovedet. Ifølge lovens paragraf... Fordi min bare røv, så det er en privatfest, og det, du er ikke inviteret. Maria Anders... Er mit navn, og det er mit navn, der sværger jeg. Hvis du ikke får din fede røv ud af det her hus, så skal jeg nok sørge for, at den kommer det. Statsdetektiv Thomas, må jeg komme ind? Ja, selvfølgelig. Skal jeg lære noget til? Ellers tak, sæt dig bare ned. Du er Josefine Sara Grønved, ikke sandt? Jo, men jeg bruger ikke så tit mit mellemnavn. Okay, Josefine. Hvornår så du sidst Esben? Du har her angående mor på Esben. Ja, undskyld, det glemte jeg at sige. Det er okay, jeg skulle bare lige være sikker på, hvad det handler om. Så hvornår så du ham sidst? Ja, det må have været. Tak for din hjælp. Lige det sidste spørgsmål dog. Har din veninde Maria altid været så fjendtlig over for politiet? Maria? Altså, vi var meget nære venner, mig og Esma og Maria, men med tiden så faldt det ligesom ud, så jeg snakker ikke så meget med hende mere. Men altså, hun har altid været meget fjendtlig over for fremmede. Det er fint. Tak for din hjælp. Og kom endelig tilbage, hvis du skal bruge mere. Jeg håber inderligt, at morderen bliver fundet. Esben var sådan et godt menneske. Hvad? Maria Andersen. Er det dig igen? Ja, det er mig over. Jeg har sagt, at jeg ikke vil svare på noget om Esben stod. Du ikke vil svare på mine spørgsmål, kan jeg tilbage holde dig på mor? Få et spørgsmål, så kun et. Hvornår så du Esben sidst? Torsdag aften. Gå din vej, jeg har svaret på dit spørgsmål! Hun er slet ikke til at snakke med. Tænker du måske jeg skal nok prøve at snakke med hende. Men jeg kan ikke love noget. Hun har altid været lidt speciel. Det forstår jeg. Men hvis ikke hun kommer med et alibi som dit, så er hun min hovedmistænkte. Det vil jeg sige til. Tak. Bare alle pårørende var lige så forståelige og hjælpsomme som dig. Er de fleste ikke også det? Jeg troede, de fleste mennesker gerne ville hjælpe, når det galt morsager og sådan. Du vil blive overrasket over, hvor meget modstand vi møder. Garanteret. Men jeg vil gerne tro på det bedste i folk. Hvad er der det? Der. Det er min soveværelse. Må jeg tage et kig? Nu er det jo mit soveværelse, så jeg kan ikke så glad for det. Du ved, det er privat, men altså, jeg kan godt lave en undtagelse, når nu det er dig. Ja, jeg er stor fan af fantasy. Bøgerne og også filmene, men... Har du også et værelse fyldt med kors? Hvad? Har du også et værelse fyldt med kors og hvidløg, ligesom Josefine? Vi har lavet et sommerhus, og vi har besluttet os for at gå en tur på midnatstid. Det var nemlig et godt vejr, og stjernerne skinnede, og... Men det pludselig skete der noget mærkeligt. Jeg var så lidt bagud, at jeg skulle binde min snørbånd. Og så hørte jeg et skrig, at der var et lysglimt. Og da jeg så indhentede de andre, så jeg Esben og Josefine liggende på jorden. Esben var helt smurt ind i blod, og der var en ung fyr, han lå og var, jeg tror han var død, flænset op, som om det var dyr. Så hvem dræbte ham? Vi gik ud fra, at det var Esben, men det var sådan, at han var blevet besat af en dæmon eller noget. Besat? Jeg ved godt, det lød mærkeligt, men
Det er også derfor, vi har ventet så lang tid med at sige noget. Det, folk ville tro, at vi var sindssyge. Tak fordi du ikke smækkede døren i hovedet på mig. Bliver dræbt omkring mig af et dyr. Det er ligesom dengang med Esben. Jeg tror stadig, at han bliver besat. Og jeg tror, han kommer efter mig. Er det dig? Hvad sker der?